Ja, så går turen sgu mod parken. Jeg har taget den tykke jakke på, fordi det er sgu ikke så varmt i dag. Og lige han også med hernede et sted. Så. Det regner lidt. Jeg hader regn mere. Ja, så kom vi over til parken. Mickey han brønner derude. Hygge, hygge. Ui, hvor er der knald på i dag. Mickey? Mickey? Stå! Stå! Du er dygtig. Ja, du er dygtig. Ja. Igen, så er der næsten mennesketomt. Vi har mødt en hund. Nicky, han lige fik sagt hej til. Kan I have en rigtig lækker formiddag?